Hos DK Boligsalg går vi meget op i, at både vi og vores kunder skal kende nærområdet. Vi starter i den sydlige del af Rødovre, hvor der er en smuk, ugeneret udsigt over Damhussøen og dens beboere. Ved søen ligger også Damhussengen, og her er masser af grønne arealer, hvor både børn og voksne kan hygge sig. På Damhustorvet er der mange små butikker og gode parkeringsmuligheder, og i nærheden finder man også Vestbadet og S-togstationen. I den østlige del af Rødovre Midtby er der masser af indkøbsmuligheder i storcentret Rødovre Centrum. Tæt herpå finder man både Rødovre Rådhus, der er tegnet af arkitekten Arne Jacobsen, Kulturhuset Viften, der fungerer som både biograf, spillested, teater og café, og det er også her, man finder Rødovre Bibliotek. Vest for Midtbyen er der plads til masser af fysisk udfoldelse i Rødovre-hallerne. Rødovre ligger meget centralt med nem adgang til motorvejen og få kilometer til København. I den nordlige del af Rødovre ligger den hyggelige svømmehal Islevbadet, og ikke langt herfra ligger mosen, der byder på smuk natur og mange gode vandrestier. Samt Islev Torv, der har mange gode indkøbsmuligheder. Finder du området her interessant, er du velkommen til at kontakte DK Boligsalg på telefon 36 41 40 39.